Vi skal slå for den her, det er kæmpe skål. Ej, det er en skam, når det er arrangeret. Det er jo helt arrangeret. Hvis han har brugt brugt. Kan du ikke bare sætte den på auto? Nej, hold op. Er det kun indspillet i diverse med? De nær ting. Hold op. Jeg skal lade dem 12 for det. Det er det her. Man kan lave noget hjælp også. Ej, det er virkelig... Hvad mener du? Det er virkelig. Jeg vil også slå på den der måde. Vi kan bare tage den ud, det der. Det er godt, Jens. Det er Guns N' Roses. Det står højt over Limfjordens vande, Redning og Sund og Kringelvig, Salingen, Tyland og andre lande, hilser hverandre med vågeskrig, og bunden får på sin mager jord, med blikket forlænget af luft og fjord. Lyset slår blink over Limfjordens vande,